Jeg er Rasmus Paludan, frihedens soldat, de svages beskytter, samfundets vogter, danernes lys og partileder for Stram Kurs. Jeg har mig skyldig i det hele, og det er selvfølgelig, fordi jeg mener, at jeg er uskyldig i det hele. Og noget af det er jo mere, hvad kan man sige, fornærmende end andet. Og at påstå for eksempel, at jeg skal dømmes for, at en gerningsmand, han råber af mig, han vil smadre mig, og så prøver at forhindre mig i at flygte ved at lægge sig op på min kølerhjelm. Så bliver det jo rent Kafka. Så det er selvfølgelig helt absurd. Og jeg vil så også sige, at det, at jeg har oplyst af en eller anden kvinde, hun arbejder med hair-extensions på Istedgade, at det skulle udløse 30.000 kroner i erstatning til hende, det bliver også lidt mærkeligt. Så der er nogle af de der tiltaler, som er helt hen i vejret, og andre, der må jeg jo bare sige, som jeg gjorde i dag, at altså, jeg har ikke noget med det at gøre. Der er rejst tiltale for alle mulige ytringer, jeg aldrig har ytret. Men hvis du nu for eksempel siger, jeg kan godt sige det på nære, eller jeg taler ikke nære, er det så ikke en form for racisme, synes du? Nej, det synes jeg bestemt ikke. Altså, jeg refererer kærligt til swahili som nære. Og det er selvfølgelig, fordi swahili bliver talt nærmest udelukkende af nære. Og da jeg besteg Kilimanjaro, der lærte jeg selv noget swahili af de 5 nære, som var min ekspeditionsgruppe, som hjalp mig med at bestige bjerget, selvom jeg selvfølgelig gik selv. Så det var sådan set mere kærligt, at jeg sagde til hende, at jeg ville sige det på nære, altså swahili. Men du er med på, at der er ret mange sorte, som oplever det, at man siger nære som racistisk og sådan nedværdigende? Nej, det er jeg ikke klar over. Nej. Men jeg vil så sige, at det er jo ikke sådan, at andre mennesker skal bestemme, hvilke ord man som dansker må bruge. Altså det må man jo sådan set selv bestemme. Og nære, det betyder sådan set bare en sort person syd for Sahara. Og der er jo sådan set 2 stolte lande i Afrika, nemlig Niger og Nigeria, der med glæde bærer de navne. Så jeg synes, at hvis jeg har lyst til at bruge det traditionelle ord for en sort person syd for Sahara, som er nære, så synes jeg, det er helt i orden. Og hvis hun har et problem med det, så er der jo måske steder, hvor hun helt kan undgå det. Men gør det noget indtryk på dig egentlig at høre sådan en ung kvinde fortælle, at hun faktisk føler sig ydmyget og krænket? Ja, altså jeg tror ikke på det. Jeg mener, at det er fuldstændig usandsynligt, at det skulle være sandt. Jeg mener, det er utroværdigt, fordi hvis hun følte sig så ydmyget og krænket, hvorfor gik hun så hjem og offentliggjorde det? Hvis hun ikke havde offentliggjort det, og i øvrigt løg hun har påstået, at jeg havde kaldt hende noget helt andet, end hvad jeg havde kaldt hende, det er sådan noget andet. Hvis hun følte sig så krænket, hvorfor i alverden så fortælle hele verden om det? Hvis hun ikke havde gjort det, så var der ingen mennesker, der havde anet det. Jeg vidste ikke, hvad hun hed. Ingen til stede vidste, hvad hun hed. Man kunne ikke se på optagelserne, hvordan hun så ud, fordi den var helt sort optagelsen, og her taler jeg altså om helt sort. Så det var jo det var selvfølgelig, fordi hun gerne ville have noget opmærksomhed og gennemføre et politisk projekt for sit parti. Og det er jo så lykkedes for hende indtil videre, men jeg synes bare, at man må være reel og sige, at så er det fordi, hun er en politisk aktør.